God aften og velkommen til en episode af Minecraft. Fordi nu har jeg siddet lidt og nørdet rimelig længe, og efterhånden så er jeg begyndt at få lidt en idé om, hvad det er, der skal ske her, ikke? Og det, der skal ske, det er, at vi skal gerne have endelig resultat til sådan her ud. Hvor det er, altså ikke det her, det er bare et hul, som man kan kigge ind, men det er sådan cirka det, der skal komme til at se ud, når man står op for jorden af, når man kigger ned. Så skulle det gerne være sådan en cirkel, der går ned i jorden. Lidt ligesom den, vi lavede i Tech i de gamle dage, til alle jer, der ser med nu. Hvis der er nogen, der ser med, som også har set den gamle Tech til, så må I meget gerne sige til. Men det er det, vi skal prøve at lave. Jeg tænkte lidt, at jeg vil begynde heropfra og så gå ned, men jeg tænkte lidt, hvis jeg går herfra og går ned, så ender det med, at jeg kommer ned. Altså, forstå mig ret, det ender med, at jeg måske kommer ned hurtigere. End, altså, jeg den snæver ind, før den over bunden, og det vil være ret akavet, og det bliver ret dirty, men altså, når den når at blive færdig, inden den når bedrock, og det vil være rigtig surt, så derfor så besluttede jeg mig for, lad os gøre det nedefra i stedet for. Så derfor så er jeg simpelthen begyndt at lave keglen ned under jorden i stedet for. Og så gør den opad, fordi så er jeg sikker på, at den kommer til at passe, når den så kommer op til overfladen, jamen så er den sin fulde størrelse, og så passer det perfekt. Så derfor så er jeg lige så stille hernede begyndt off-cam at grave. Jeg ved ikke, hvor meget lort ud, men vi ser her, og så er jeg faktisk gået videre op og begyndt at grave ud ovenover også. Vi kan faktisk komme længere op, hvis vi går op her. Lige en tand længere op hertil. Og så gå ud her. Så er jeg faktisk begyndt her at grave op yderligere, sådan så den går. Den starter dernede, hvis I kan se, der er tre ud der. Så går den 7 op, så går den 3 ud her, og så går den 7 op, og så går den 3 ud her, og så er det meningen, at jeg skal gå 7 op igen. Og det passer lige nøjagtigt med den reach distance, der er som Minecrafter. Og hvis der er nogle mærkelige lyde, så min kæreste ligger og sover og laver nogle mærkelige lyde. Men det er simpelthen det, jeg sidder og laver nu her, og det er, altså det tager 1000 år. Jeg har lige haft jeg har lavet rigtig, rigtig mange pickaxe, som jeg har slidt op efterhånden. Og lige nu der er jeg bare i gang med at mine alle årene, så jeg får ressourcer nok til, at jeg kan craft den næste pickaxe med efficiency 5. Så jeg får så mine lige ned og tager alle de her over her. Dem skal jeg nemlig bruge. Og dels til at bygge med, og dels til at give mig XP, når jeg engang får smeltet det. Så der skal vi lige smække det her ned. Vi skal også sørge for, at vi skal op her hele vejen rundt, så hvis vi lige tager det her engang. Det gør vi lige det. Så har jeg lige, så vi har koblet snor til at dække det hul, vi lige har lavet. Så der ikke kommer rod i systemet. Det er ikke... Altså nu har jeg en lille skid på, fordi jeg lige har drukket en masse vin, men ellers så... Altså det er nogenlunde enkelt system, det er bare at grave op. Sådan så man kan grave op, og så... Træ ud, og så bare reach distance op igen, og så har man sådan nogenlunde lavet det, man vil. Og det vi gerne vil opnå i dag, så derfor så tager jeg sgu lige alt det her overpis her. Det kommer man ikke, får ikke noget XP ud af min hjerne, men det gør man at smelte det sådan. Og nu har jeg jo ikke nogen autosmelter endnu, så jeg får stadig XP af det heldigvis. Jeg har lidt svært ved at opretholde de der 30 levels uden nogen XP farm af nogen art. Jeg har ikke været en kofarm, eller vi har ikke nogen ender farm. Vi har ikke nogen farm overhovedet til at opretholde XP, så det er lidt surt. Så det kræver lidt, at jeg får minet en masse, blandt andet kul og lavet lazuli og redstone, for ligesom at kunne opretholde mine levels. Og det har jeg ikke gjort hele tiden. Slet ikke nu, hvor der er så stort hul her, og jeg ikke har noget at fylde det ud med. Det er lidt ked af. Se, hvor det går. Også det her med. Så må jeg lige gå op og hente noget. Jeg må lige op og hente en stack cobblestone. Det er nok det bedste, sådan så vi ikke fucker et eller andet op. Sådan så jeg ikke kommer til at fuck systemet op. Det er virkelig sygt, jeg kommer til at lave det forkert fra starten af. Så skal alt det her laves om. Det skal jo hele vejen, det skal jo fortsætte hele vejen herop, og så kan den stige 7 hver gang, og så 3 ud, og så 7 op og 3 ud. Og så skal det fortsætte helt op til toppen, så det kommer til at se meget imponerende ud, når det er færdigt. Og det kommer til at tage virkelig lang tid at lave, især når vi er i det stadie, som vi er lige nu, hvor vi ikke har adgang til så skide mange ting. Jeg har dog, til nogen der lidt bemærket det, så har jeg lavet et crafting table. Jeg har faktisk lavet en masse ting, der skal hjælpe mig med at gøre det her færdigt. Jeg har lavet blandt andet en crafting table, jeg har lavet en farm, jeg har også lavet en sugarcane farm, det var for at få bøger nok til min crafting table. Så lavede den her farm her. Det er en del timer siden sidst, vi optog herindfra. Og der tænker jeg egentlig, det er jo egentlig dumt, at jeg laver pickaxene, og så miner mine stykker, fordi hvis jeg går ind i efficiency 5 pickaxe, der holdt måske 3 gange, det ville være bedre, end at lave nye hele tiden. Så det kræver levels. Men igen, det kræver også levels at reparere ting, så jeg ved ikke, hvad der er nemmest, og hvad der er billigst level-wise. Men nu kan jeg i hvert fald lige gå ind og lave en armbold, det synes jeg, vi har behov for. I vores liv, at lave en lille armbold. Sådan der. Super nice. Jeg har også en seng, jeg skal sove i på et tidspunkt. Det kan jeg ikke endnu, for nu er det dag stadigvæk, så det er sådan lidt surt. Jeg ved ikke, hvis man skal tænke sådan lidt, hvor bred den bliver, den her. Hvis den går helt ned fra bedrock, og den går 7 op, og 7, 8, 14, nej, 7, 14, 28,
og så videre, så videre, så videre. Jeg kan ikke tabellen i hovedet lige nu, jeg er for træt, det er lidt sent. Jeg ved ikke, hvor bred den kommer til at blive. Lige nu er den 20 gange 20, altså 20 den vej og 20 den vej. Og jeg ved ikke helt, hvor bred. Jeg tror, den kommer til at gå herud omkring. Det bliver et gigantisk stort hul, altså det bliver virkelig en fed, imponerende syn, når jeg ser, at den bliver beklædt med bloks, og jeg skal have lavet is som gulv, og så skal kanten inden være, enten være sådan noget som quartz, eller den der dorite blok, det kunne også være rigtig pænt. Det skal vi lige have fundet ud af. Nu skal vi se her, hvor mange lige, vi har 28 levels nu, og vores armbold er placeret, og så ved jeg ikke, jeg ved ikke, om vi må reparere den her, hvad koster det at reparere den? Det koster mig levels at reparere det, der irriterer mig lidt. Derfor har jeg ikke lyst til at gøre det. Hvor meget guld har vi? Vi har 32. Det er nok til at lave nogle golden apples på et senere tidspunkt. Men lige nu, der skal vi altså ned og mine, og vi skal have noget cobblestone med. Jeg har fyldt den her kiste op næsten med materialer. Fordi det er virkelig meget, der skal graves væk. Især når vi kommer længere op af. Jo længere jeg kommer op, hver gang jeg går 7 op, så bliver den 3 bredere. Det vil sige, at vi er der 3 gange 3 gange 3 gange 3 flere blocks, der skal fjernes. Så det bliver altså virkelig til sidst, så kommer det til at tage 1000 år at grave kanten ud. Miner lige det her stille og roligt ud, og så erstatter vi det med cobblestone. Her har der også været en sø, den er også fjernet, fordi ellers så døv den simpelthen ned i hullet. Det ville ikke være særlig rart, hvis det bliver fyldt med vand hele tiden. Det gør det ikke nemmere for mig i hvert fald at lave det her kæmpe projekt. Der er nok de fleste, der spiller Minecraft, vil nok vente med at lave sådan et projekt her, til de havde materialerne til at gøre det. Om ikke andet til at de havde en maskine, der eventuelt kunne behandle alle de ore og alle de materialer, der kom op. Men lige i øjeblikket, der, jeg gider simpelthen ikke. Altså den eneste måde, jeg kan få ore på, det er ved at mine alligevel. Så lige så godt, bare altså go at it, bare få det gjort, sådan, så det bliver gjort hele tiden. Jeg får også kul, det skal alligevel mine, så jeg kan ikke sætte nogen maskine til at mine det her. Så det skal jo gøres på et eller andet tidspunkt af en eller anden. Så nu nu er det bare min løs her, få nogle dejlige ressourcer ind, og så bare sidde og nyde aften. Normalt, når jeg så laver sådan nogle kæmpe graverier som det her, så plejer jeg som regel at se venner imens. Det er så hyggeligt, så kan man bare sidde chill og du ved, se venner, og så bare mine, uden rigtig at tænke over, hvad fanden man laver. Bare lad den køre. Ikke rigtig give en fuck for, hvad fanden man går og laver. Herinde i midten, der kommer også til at være en negativ form, det vil sige en form, der skal fjernes, som bare er negativ af den form, vi laver. Altså en modsat form. End det vi laver, så den skal selvfølgelig fjernes efterhånden, som vi kommer derop af. Jeg ved ikke, jeg tror sgu lige efterlade en lille hul her, fordi så kan vi altid fylde den her ud med lys. Der er en grot hernede, og hvis vi skal lave en mobfarm på et tidspunkt, så skal vi have den lyst helt op og sådan noget. Det gider jeg ikke lige nu. Så har vi et lille projekt der. Og lige nu der er jeg i gang med det her lag. Der skal mine træ op hele vejen rundt, og der ved ikke, jeg vil gerne have en ny pickaxe, inden jeg gik i gang med det, fordi det gik så dejligt med min efficiency pickaxe. Det tager sgu lidt for lang tid, synes jeg. Jeg prøvede også at gå ned i nether, men pigmenten er stadig sur på mig, så det turde jeg sgu ikke. Jeg turde ikke rende rundt dernede uden armor på. Jeg har stadig kun min vinterfrakke på her. De gider, altså jeg bor i en snebarm, så jeg gider ikke fryse, altså det er pisse træls. Det er ikke noget værre. Jeg har allerede ingen bukser på, eller en skid. Jeg har ikke nogen hjelm på nu, mand. Det er noget lort. Jeg har ikke diamant nok til at lave en hjelm nu. Det var ikke lang tid før, at vi skal til at finde noget mere diamant. Det gør jeg nok off-cam, fordi jeg gider ikke. Altså det der branch mining, det tror jeg ikke, det er ikke særlig spændende for jer at se på, så derfor så Gider jeg sgu ikke filme det. Se, så har vi fået. Jeg havde lavet en tidligere plan her med, hvordan fanden skulle gøres, men vi gik 2 ud hver gang, og så 5 op, eller 4 op. Men den stregede jeg hurtigt, fordi jeg tænkte, det kommer bare ikke. Altså, så kan vi kun gå, 1, 2, 3, 4, 5, vi kan kun gå 5 gange 4 ned, det er bare ikke nok. Altså, det svarer til 4 gange 5, det vil sige 20 blocks ned, og vi er lige pt på niveau 67, og hernede der er det niveau hvad? Niveau 63, så vil der stadig være en god 40 blocks til bedrock, og det gider jeg ikke. Jeg vil gerne have, den går fra toppen til bedrock i samme mønster. Helt vejret, jeg får bare ingen XP det her. Det er virkelig surt. Til gengæld så vil jeg ved at have en masse jern til at lave en masse redstone. Det er rigtig, rigtig lækkert, fordi vi skal til at lave en masse redstone contraptions inden længe. Dog så kunne det være super fedt, hvis vi kunne få noget XP sådan forholdsvis nemt. Og jeg ser sgu ikke lige nogen måde at gøre det på lige i øjeblikket. Jeg gider bare ikke mime med den langsomme pickaxe, den er virkelig langsom. Jeg kan lige prøve at se, hvad kan vi få. Efficiency 2, det er altså bare ikke. Efficiency IV her, ikke? Kan du se, det vi skal have. Vi skal bare. Det kan også skulle tage at dræbe nogle monster, så. Vi skal bruge noget mere string. Fordi at det var meget fedt med nogle glasår, til vi kan lave en kofarm, så vi har en evig madkilde. Før eller siden. Desværre så bor jeg i en biome, hvor der virkelig ikke spawner andet monstre, og det er virkelig surt. Jeg så godt, der var en creeper lige hoppet i hullet, men den gider altså ikke prøve på at nakke.
Der er altså en her også, gengæld, den kan vi tage. Så jeg vil gerne vente. For satan. Der udlader du lige, jeg ved ikke hvor meget is der, mand. Din lille satan. Pis. Vi skal bruge string til at lave en masse ting, så lad os lige så godt tage det. Jeg ved egentlig ikke, om det er nat nu. Det tror jeg ikke, det er. Det kan jeg ikke forestille mig, det er. Jeg kan ikke se det, når det regner, og det er den her biome her, så er det sådan lidt svært. Det regner ikke, det sneer, men det er svært nogle gange at se det, når det er uvejr. Hvad dag det er. Skal vi prøve, om vi kan nakke den der uden at fucked up? Nej, det er knockback, der gør det. Det er fucking knockback. Det er fordi, jeg har knockback på mit sværd. Jeg har enchantet det med en level 1 enchant, så fik jeg knockback 1. Ja, fuck nice. Hui. 29. Vi skal bare lige nakke noget mere. Come on. Og der er virkelig ingen dyr her, altså det er dødt for dyr. Vi kan prøve at her, der plejer at være en masse grise og får og alt muligt lort. Nu kan jeg allerede se får der. Vi skal i hvert fald få XP nok til lige og enchant vores pickaxe, så vi kan fortsætte med at grave ud. Og det er sådan set det, jeg laver off-cam. Jeg sidder bare og graver det her gigantiske kejleform ud, og det kommer til at tage rigtig lang tid. Men det bliver det værd, fordi jeg tror, det bliver rigtig fedt at se på. Og det bliver en rigtig fed base, når den engang bliver færdig, vi får, altså vi får beklædt det hele med med materialer, sådan, så det ligner sådan en rigtig fedt færdig produkt. Det bliver fedt. Og så kan vi selvfølgelig lave rum hele vejen ned også, hvor vi kan have vores maskiner, og vi skal have en vi skal have en smeltermaskine, og vi skal have vores mega maskine, den der skal, hvor man kan bare putte items i, så sorterer den det og smelter den det selv. Det kunne være rigtig fedt, at hvis der kommer kul i, så ville den selv adde det til furnace'ne og så videre. Det kunne være rigtig nice. Men det er lidt kompliceret at lave, men jeg kan godt finde ud af at lave den. Men det tager bare, det tager sgu en del tid for materialer nok. Det vi mangler lige i øjeblikket, det er, jeg tror faktisk bare, det er faktisk bare crafting, der mangler. Og så skal vi selvfølgelig have en masse jern. Jeg tror ikke, at lande 2,5 stack, det er nok til at lave alle de hopper, der skal til. Der skal virkelig mange hopper til. Altså, det er helt vildt, så mange hopper, der skal til. Og hopper, det koster 5 jern og en kist. Det er sådan lidt, det er lidt dyrt. Også med træ, det er også pisse dyrt. Dengang jeg lavede min mega sorteringsmaskine på GH ved 2, der tog det virkelig, virkelig meget træ og jern. Altså, det tog virkelig meget træ og jern. Jeg kan ikke huske, hvor mange kister man får ud af en stak træ. En stak råt træ, jeg tror det er, hvis man dividerer det med 4, så er det 4, det er 4, det er 4, en halv ved det med. Altså, det tror man får, jeg kan ikke huske det. For en stak råt træ, tror jeg, man får 20 kister. Jeg tror ikke, det er meget mere, desværre. Jeg kan ikke huske det helt præcist. Jeg ved simpelthen ikke. Så det er det, vi vil lave. Vi laver vores kejleform fra vores ticket. Det er der rigtig mange af jer, der gerne vil se, så det tænker jeg, det kan vi godt lave. Det kan være hyggeligt. Det tager dog en del tid at grave den ud. Jeg ved ikke helt, hvornår jeg vender tilbage med en episode. Fordi nu skal vi lige have gravet den her kejleform ud, inden at jeg gider begynde at filme det næste. Fordi jeg tror, det bliver rigtig kedeligt bare at se mig grave. Fordi jeg skal ikke lave nogle maskiner endnu. Jeg har selvfølgelig lavet en anvil og sådan et, en champion table, men det er jo meget normalt. Det er der ikke nogen, der gider sådan rigtig. Det er ikke så spændende, synes jeg. Så jeg gider ikke filme det til jer. Jeg prøver sådan lidt, de nye episoder, jeg laver her, dem prøver sådan, altså dem, jeg har lavet en ny serie her, der prøver at gøre sådan lidt mere spændende for folk. Det er også for at lave timelapse, så at man behøver, altså man kan vælge at se det, eller så kan man, du ved, vælge at gå videre. Jeg skriver gerne, hvad tid det er, at timelapsen stopper, så kan man gå videre, eller så kan man se, hvad der er sket, så man kan se, at det er sket, og det ikke bare er snydt frem, eller hvad fanden man kalder det. Så det snibbold skal jeg ikke bruge. Weed. Den kan vi da godt tage, hvis vi skal. Ekstra kød og lidt. Vi har stadig ikke levels nok, desværre. Er der slet ikke noget for levels her? Vi får ikke levels at høste. Vi får måske levels til det jern, men det er nok ikke nok. Nej, det fik ingenting med det der. Jesus Christ. Jeg tør ikke gå til nether. Jeg tør simpelthen ikke, fordi jeg dør hver gang jeg går til nether. Det er pisse i nederen, det gør jeg bare. Det er surt, men sådan er det. Se, ikke her vi er kommet til. Jeg skal lidt længere ned, tror jeg. At det her, nej, det er heller ikke der. Satans, det er drømmetænkning, det er her vi er kommet til. Det er ønsketænkning, at vi er kommet hele vejen herned. Det kommer til at tage lang tid at lave det her, det kommer til at tage så lang tid at lave. Men jeg tror det bliver flot, det tror jeg. Jeg tror ikke kommer til at nyde synet, når det engang er færdigt. Jeg kan ikke garantere for min år, men det bliver nok færdigt på et tidspunkt. Nu er jeg bare tænkt mig at tage en pickaxe, og så bare grave og grave og grave. Og så finde en ny pickaxe, og så grave videre med den og sådan noget. Det skal nok blive godt. Det var faktisk lidt dumt af mig, at jeg slidte den op, den pickaxe der. Det var sgu lidt mongolas, det var det. Det var ikke så rart. Så jeg kan godt se, det næste lag, det starter så der, og så går det træ ud,
Og så går det længere op igen, og så har vi det næste lag, og så hen i midten kommer der til at være en omvendt pyramide. Det er surt. Kommer til at være en omvendt pyramide i den omvendte pyramide. Faktisk lidt mærkeligt, at hvis jeg tænker over det, der vender en pyramide omvendt i en pyramide, der vender omvendt. Det er lidt psykotænkning, fordi det her det er jo både en pyramide, der sådan går indad, altså en pyramideform, der går den her vej op og bliver bredere og bredere ud af, og det er det faktisk også, det er bare en mindre en. Eller en negativ en. Negativ, det lyder så surt. Så tænker jeg sådan, at herude der skal væggene så, du ved, de skal prydes med alt muligt, og så skal vi lave rum inde i væggen her, som skal være fyldt med, du ved, ting og sager og spændende ting. Det skal så være fast, så det skal lige lukket. Sådan der. Så skal der være sådan rum hen, hvor der kan være smelter eller farme, eller der kan også være, det kan også være det niveau, hvor der er en farm hele vejen rundt, eller hvor der er villager farm hele vejen rundt. Det kan også være rigtig fedt. Og så lavede vi transportbånd sådan ud til midten, hvor der var en central, altså både op og ned, elevator og skakt, sådan, så det kunne køre op og ned derude. Så som ligesom havde en central nave, hele basen, den havde sådan en transport vej i midten. Det kunne være meget fedt faktisk at lave. Det bliver selvfølgelig lidt trængt, men må ikke det kan lade sig gøre, men vi håber på, at det kan lade sig gøre. Nu skal jeg så bare skrabe XP sammen nok til at kan enchant. Det tror jeg ikke, det bliver den her optagelse, tror jeg sgu ikke. Så vi graver den her næsten helt ud, og så skal vi derop og fortsætte ud, og så skal vi selvfølgelig også lave de sider her. Det er det, der tager tid, det er at lave de her fucking sider. Det kan vi også skulle tage at prøve at løbe langs den her, og så se, hvad der er for inden af den. Så vi lige kan få den lyst op og gjort klar til, hvis der nu skal være en mobfarm eller andet. Så den er meget rart, den er lyst op, så ikke der går... Kom op til den. Så den lyst op, og så var der en sidevej her, der også går et eller andet sted hen, der går opad igen. Satans. Ikke bliver fakler, så er der mere kul. Var ikke noget kul her også? Jeg ved godt, der var noget kul derovre, men det gik ikke til at få fat i. Der var noget kul her også, der var det. Noget kul havde. Nu er der noget lava. Nej, godt. Jeg kan bare hoppe ned. Jeg savner min kofarm virkelig meget. Det var oftest den, der gav mig alle de levels, jeg skulle bruge, når jeg skulle lave et eller andet. Jeg ved, at Tansa har fanget to køer, men jeg tror ikke, han har lavet en farm med dem. Jeg tror bare, han har fanget dem i en indhegning. Det er måske dumt, at han ikke har straks har sået en stor wheatmark, eller forsøgt at så en i hvert fald. Han skal jo lige finde sidstene først. Og så derfra begyndte ligesom at sætte det op og gjort det klar til, at man ligesom kan lave en ordentlig kofarm. Kofarm er godt, det giver kød, læder og masser af materialer. Og det er jern, det er fandme svært at gå forbi, jeg skal bruge det. I need it. Og så den her pickaxe nok ikke kommer til at holde til enden. Den er nok blive slidt op, inden jeg kommer op igen. Det er da også lidt det der med yes. Se, vi kommer herfra, så sætter jeg lige noget mærkeligt, så vi kan huske det. Så sætter noget ud, sådan der. Så er der den her ekstra vej. Der er en masse kul. Hey, jeg tror faktisk, der er XP nok her, til vi kan komme et level op. Ja, det er der bestemt. Ingen tvivl om det. Kæft, der er meget kul her, mand. Shit. Der er nok kul, til vi kan begynde at lave vores nye pickaxe. Inden længe. Skal lige gå op her. Der. Yes. Så ved jeg ikke, hvilken maskine jeg skal lave først. Altså kulgenerator, det virker lidt åndssvagt at lave lige nu, fordi vi har ikke så stor træfarm, og vi har ikke rigtig nogen mulighed for at... vi har masser af kul, kan man sige, fordi jeg miner det jo for at få XP. Så hvis jeg laver en kofarm, så har jeg ikke behov for at mine kul mere for XP, så kan jeg faktisk godt lave en. En charcoalfarm. Min charcoalfarm, den skal laves oven på min autosmelter, som jeg skal have lavet oven på min item elevator, og for at kunne lave min item elevator, så skal jeg have Silk Touch. Nej, ikke nu. Så derfor så kan jeg ikke rigtig bygge den endnu. Så derfor så er jeg bare nødt til bare mine, indtil jeg når på et eller andet punkt, hvor jeg bare har så meget materiale og XP, jeg kan begynde at bygge, hvad jeg har lyst til. Af maskiner og materialer og så videre. Nu skal vi selvfølgelig hen og have lavet sådan nogle lassoer, så vi kan skaffe nogle køer, så ved nu er jeg kommet til 30, så skal vi hoppe op igen. Så ved jeg, at den her vej, der er lækker kul i baner. Altså i baner. Så den vej, det var der, vi kom til, det vil vi gerne finde sig af, sådan så vi ved, at vi har været der og ikke skal den igen. Så
det er det. Så kan vi huske det. Og det er her, vi har vores base. Godt. Så skal vi op og enchant vores, vores nye pickaxe med efficiency IV. Der er et hul her, det skal der ikke være. Altid få sådan nogle her helt op, hvis de laver sådan et hul, hvor du ved, der er plads til, der kan spawne mob, så spawner de derinde, og så står de derinde for evigt, og så hvis du laver en mobfarm ovenpå, så minuser du så mobfarmens efficiency med den mob, der nu er fanget. Hvis du laver rigtig mange huller, så fanger du rigtig mange mobs, hvis de spawner bare ind i de der mørke huller der. Og selvom de ikke kan gå nogen vej, de spawner bare derinde. Og så mister du så den mob op i din mobfarm i stedet for. Det er rigtig synd. Og det er også derfor, der er mange, der spurgte mig i min sidste let's play, hvorfor der spawnede så mange mobs i min farm. Det var fordi, jeg havde sørget for at gå ned og lyse alle grotter op under min base. Og jeg havde lyst helt omkredsen under min base op også. Således at der ikke var noget lort, der kunne spawne nogen steder. Det var rigtig rart. Så nu har vi en masse kul her. Kæft, for meget kul. Næsten for meget kul. Nå. Godt, så putter vi den ind. Bup. Og den her ind. Og så tager vi den der. Ja. Så får vi andet. Vi får unbreaking. Nice. Så holder den i hvert fald lidt længere. Det er meget fedt. Så her, den har hvor meget durability? Det kan jeg ikke se nu. Den her en normal pickaxe har 1500 durability. Givet den her. Den har... Okay, man kan så ikke se unbreaking effekten. Det er lidt surt. Nå, men jeg tror, vi vender tilbage. I næste episode vil vi have gravet en helvedes masse mere ud. Og så må I ellers have det super godt. Min navn er Gex. Jeg håber, I nyder Let's Play'en, som I ser til. Leave a like. Smid like. Gør, hvad I har lyst til. Hygge jer. Ha' en god dag. Vi ses.